Jeg hedder Kim og arbejder for Post Danmark. Folk kender hovedsageligt Post Danmark for breve- og pakkeomdeling, men vi laver faktisk meget andet. Et af de områder, vi specialiserer os indenfor, er udbringning af mad til borgere over hele landet. Vi henter den friskpakkede mad hos et store køkken 2 gange om dagen. Derefter pakker jeg maden i bilens indbyggede specialovne. Ovnen opvarmer løbende maden, når jeg kører min rute, så den lige præcis er varmet op, når jeg når frem til borgeren. Jeg er selv imponeret over, hvor avancerede de her biler er. Jeg styrer og overvåger det hele fra førerhuset, hvor systemet er indstillet til at starte ovnene på forskellige tidspunkter. På den måde bevarer man jo madens smag og kvalitet hele vejen frem til modtageren. Når jeg kommer hjem til de ældre med maden, oplever jeg, at min røde postuniform skaber tryghed og genkendelse. Og de hvide specialhandsker beskytter mod de varme bakker med. Fordelen ved at bruge os er, at Post Danmark jo er til stede over hele landet, og derfor har et godt lokalkendskab. Vores store erfaring med distribution garanterer dig jo også en høj leveringssikkerhed. Det er nu dejligt at kunne gøre en forskel for mennesker i deres hverdag.